sidder lige og chiller lidt her, og så kom vi faktisk til at snakke om et emne, som faktisk er meget relevant for mange unge, specielt hvis man ikke lige står og har et arbejde, eller man er mellem uddannelse og sådan noget. Det handler lidt om det her med, hvad man egentlig bruger sin tid på. Og min tanke ligesom er, det er tit, man tror, at dem, der klarer sig rigtig godt her i livet, at man er nødt til at have penge for at kunne noget som helst. Men i virkeligheden, så det der er afgørende for, hvor godt man klarer sig her i livet, det er, hvordan man bruger sin tid. Og det er egentlig den vigtigste ressource, vi har i vores liv. Vi har en begrænset mængde tid. Og det er helt afgørende, hvordan vi bruger den, og hvor fornuftigt vi bruger den, hvor meget vi får ud af den, for hvor vi kommer hen. Og for eksempel selvom man står og har sommerferie, eller man ikke har et job, så er der mange ting, man stadigvæk kan gøre for at forberede sig. Enten på at få et job, eller på at få en uddannelse. Man kan begynde at gå på biblioteket og læse nogle bøger, og hvis man har nogle emner, som man godt kunne tænke sig at få en uddannelse indenfor. Og hvis man ikke har nogen emner, så kan det måske betale sig, og det gør jeg i hvert fald selv tit, at læse nogle biografier, læse nogle mennesker, som man måske synes er spændende at læse om deres liv. Hvad har de gjort? På den måde, men i det hele taget at tænke over, at det her med de mennesker, der klarer sig bedst, de spilder altså ikke særlig meget af deres tid, de bruger også deres tid. Og der er altid et eller andet, man kan gøre, i stedet for at man tænker i begrænsninger, og tænker, jeg kan ikke det, og jeg kan heller ikke det, jeg kan heller ikke det. Så prøv at tænke over, hvad kan jeg så egentlig gøre? Jeg har det her tid, hvad kan jeg egentlig gøre med det, som er nogenlunde fornuftigt? Og det er ikke sådan, så alle ens tid skal gå med arbejde. Hvis man er fri hele dagen, så man kan godt finde på et eller andet. Udtalerne, som du siger, at altid ikke behøver at gå til arbejde, det er rent faktisk også vigtigt. En ting, jeg lige har oplevet personligt. Og ikke at lade alt min tid blive domineret af arbejde, selvom det er fristende. Jeg står med en kæmpe arbejdsbyrde lige nu. Men jeg er nødt til at rent faktisk jeg tror, det var min underbevidsthed, der rent faktisk fik mig til at komme ud til dig i dag. Det ligesom stod så hurtigt i det tog, jeg havde brug for. Jeg havde brug for at koble af. Jeg havde ikke brug for at gå hjem og sætte mig og skrive de her projektansøgninger, som jeg egentlig skal. Altså, jeg havde brug for at koble af og bruge noget tid på mig selv og mine egne tanker. Og få sat lidt perspektiv på ting. Fordi hvis man bruger al sin tid på at arbejde og ikke at tænke over, hvor det er, man er på vej hen, så lige pludselig så begraver man sig i en kæmpe arbejdsbyrde, som man ikke kan overskue, og så lige pludselig så vælter læse. Som med så mange ting i livet, så hvis man bliver ved med at bare fordybe sig i et eller andet, så lige pludselig kan man ikke se sig selv fri for det. Så vigtigt som det er at gøre noget, som fremmer ens karriere eller uddannelse eller whatever, så er det også vigtigt, at man tager sig tid til at se venner eller læse en bog eller lave et eller andet, som ikke har med det at gøre, fordi at man går død i det. Og det som vi også talte om tidligere i dag, det der med at prøve at sørge for, at der er balance i ens liv, at man ikke bruger hele livet bare på enten det ene eller det andet eller det tredje, for selvom man synes det er sjovt i en periode, så pludselig så bliver man mæt. Så det er jo vigtigt nok at stoppe, mens lejen er god en gang imellem og sige, nu har jeg arbejdet nok for i dag, eller nu har jeg haft sjov nok for i dag, nu skal jeg altså lige have lavet noget fornuftigt også. Så altså ligesom bliver der balance i det. Man kan også ligesom... Ja, men jeg kommer bare lige til at tænke på, jeg kan godt lide at tænke i sammenhæng og sådan noget. Jeg vil lige til at tænke på, kan vide, om der er en sammenhæng med det, som du siger om, at hvis vi fordyber os i vores ting, så fortaber vi os ligesom og har brug for at gøre noget andet. Det du nævnte tidligere, det der med at skrive, at som ofte, så man kan ikke sidde og skrive hele tiden. Man kan sidde og skrive cirka et kvarter 20 minutter ad gangen, og så er man nødt til at gå over og lave et eller andet. Støvsuge, eller gå ud og spille noget bold, eller et eller andet, og så komme tilbage til det, før det ligesom begynder at blive godt, og ligesom, at man kan nyde det, man gør i det hele taget. Det var bare sådan en vildfart tanke fortsat på det. Ja, og hvis man også lige vender tilbage til det her med, at
og det er en lille analogi til at være forretningsmand, at hvis den vigtigste ressource, man har her i livet, det er altså den tid, som man har i løbet af sit liv, og det, altså, hvordan man bruger den tid, er som sagt meget afgørende for, hvor godt man kommer til at klare sig. Så kan man også vente om at sige, jamen, det man bruger sin tid på, det kan man også se som en investering. Hvis man bruger en masse af sin tid på at læse mange bøger, eller på at studere, eller på at arbejde, jamen, så investerer man sin tid i noget, som kan give et afkast senere hen. Hvis du tager en uddannelse, så går der måske 3-5 år, før du faktisk kan begynde at få job med den uddannelse. Det vil sige, at du investerer 3-5 år af dit liv og din tid på at få den her uddannelse, før afkastet begynder at komme. Og der kan man så vente om at sige, at en gang imellem er man også nødt til at tage noget af afkastet af sin investering, fordi ellers så går man jo sådan set bare investere hele tiden til fremtiden, og en eller anden dag så bliver man gammel, og så tænker man, at jeg har arbejdet hele mit liv, jeg er helt vildt rig, men jeg fik aldrig taget noget af investeringen hjem. Jeg fik aldrig ligesom belønning udbetalt. Og så derfor er det vigtigt, synes jeg, en gang imellem. Og sådan, altså på samme måde igen at sige, nu har jeg arbejdet nok, nu tager jeg lidt af belønningen hjem. Nu skal der lige være lidt sjovt. Det er ikke ensbetydende med, at man behøver at tage hele belønningen hjem. Man kan sagtens investere i fremtiden stadigvæk i den måde, man bruger sin tid på. Ja. Det er jo fint, at det bringer os så nydeligt rundt til nogle emner, som mig og jeg skulle lige til at sige Martin. Jeg har været for meget på arbejde. Jeg begynder at kalde Jakob ved min kollegas navn. Martin, som vi går og arbejder med hele tiden. Men det her med at se, Jakob siger, at man skal investere i fremtiden, men også huske at nogle gange at tilfredsstille de kortsigtede behov, i stedet for at man hele tiden går og siger, jeg udskyder tilfredsstillelsen og satser på fremtiden. Men det var mig, skulle lige til at gøre det igen. Det var mig, Jakob snakkede om her tidligere. Det var, nogle gange så kommer man ind i en periode, hvor man går og tænker, jeg arbejder for fremtiden, og det kan godt føles som om, man står i stampe. Man føler ikke, man opnår noget. Der er ikke noget umiddelbart resultat af ens arbejde. Men langt ned ad linjen, så måske det, at jeg går og snakker med kunder og laver netværk osv. Det lønner sig om 2-3 år, når jeg ligesom har min forretning manifesteret, og jeg kan... Eller om 10 år. Ja, lige om 10 år, ikke? Og igen, det der med 10 år, ikke også? 10 år, det er lang tid, altså. Højst sandsynligt, når I kigger på mig og Jakob, altså selvfølgelig alt efter, hvad for noget tøj vi har på, så tænker I, wow, Jakob og Jesper, de har bare succes, og ikke, de har begge to deres egne firmaer og sådan noget, og de har garanteret lykken gjort, de tjener mange penge og sådan noget. Så siger jeg, ja, det kan godt være, at vi tjener mange penge, men der går noget investering i hele tiden, og vi går hele tiden og investerer i fremtiden, hele tiden. Og som mig og Jakob snakker om det, vi vil gerne vågne op hver dag og være millionærer. Og det vil være lækkert, hvis vi vågner op i morgen og være millionærer. Mange millionærer. Mange millionærer, ja. Eller måske ligefrem milliardær, faktisk. Ja, altså det vil jeg ikke have noget mod. Og så ligesom springe alt det hårde arbejde over, så man skal igennem. Og det er det. Der er ikke nogen genvej der. Nej, og det er det, som jeg tror måske det er den vigtigste pointe, at man kan slå fast her, når vi snakker om iværksætteri og opstart og sådan noget. Der er ikke nogen nem vej. Der er kun hårdt arbejde mere eller mindre. Så hvis man ikke er indstillet på at lave en masse hårdt arbejde og rive sig selv i håret og være stresset indimellem, så skal man ikke begynde på det. Men til gengæld, hvis man er stålsat på at putte indsatsen og tiden ind og vente på, at det kommer, jamen så lønner det sig rigtig meget i det lange løb. Men det er en sej, det er et sejt langt trav at være iværksætter. Og der er mange ting, man skal holde for øje, i hvert fald når man starter den her rejse. Og så for at gøre det endnu værre, man kan ikke vide alt, inden man starter. Man kan læse bøger og snakke med mennesker, der har prøvet det før og sådan noget, men det går først rigtig op for en, når man er i det. Når man ligesom går i gang og betræder den der sti, så den her viden, den tilegner man så stille og roligt. Og det er hårdt nogle gange.
Det er sindssygt hårdt, altså også mentalt. Ja, Nogle gange, at man gør et eller andet, og man tænker,